Jamen, jeg har efter at have deltaget i forfatterkursus 1, hvor jeg fik alle de der grundlæggende redskaber og tekniske ting, så gik jeg hjem og skulle skrive min bog og fandt ud af, at det var slet ikke så nemt, som jeg troede. Mit held var, at der kom et forfatterkursus 2, som jeg så kunne deltage i, og det var helt anderledes end etteren. Det var der, hvor man fik skubbet til at starte for alvor på bogen, at man fik skubbet til at forstå, at det her det bliver til en bog, og den her bog vil jeg skrive. Det var i hvert fald 2 ting, der var meget vigtige for mig. Derudover så var det spændende at have andre til at læse det, man havde lavet, og finde ud af, om det var interessant nok. Man sidder 6-7 mennesker på sådan en kursus og læser det, de andre har lavet. Det er spændende at læse deres. Det giver også nogle input til ens eget. Så får man Heidis professionelle vejledning på, hvad der virker, hvad der ikke virker i den bog, og hvordan man kommer videre. Og så får man de andre kursusdeltagers vurdering på, om de bryder sig om det, man har lavet. Og da det jo er sådan, at man ikke skriver for sig selv, men man gerne skulle skrive for en læserskare, så er det uvurderligt, at der er tid til at forholde sig til mere end bare en lille halvsidestekst, men nogle flere sider. Det fik sparket mig i gang til at blive seriøs omkring min skrivning, så jeg er da i hvert fald nået dertil nu, hvor 2/3 af bogen er færdig, og nu skal der bare afsættes tid til den sidste tredjedel også kan blive færdig.